咁我哋咧就大家睇到咧，就我哋有好多個牌嘅。咁首先咧，我希望咧係嗰啲會戴面。Hongkong den 1. oktober 2013. På Kinas nationaldag går en march af demonstranter gennem byens gader for at gøre opmærksom på de mange tusind kinesere, der sidder fængslet, blot fordi de har ytret sig kritisk over for de politiske magthavere i Beijing. Marchen er arrangeret af The Hong Kong Alliance, der er en paraplyorganisation for politiske partier og bevægelser, der arbejder for en demokratisk udvikling i Hongkong og resten af Kina, der er styret af et diktatorisk etpartisystem. De fleste af demonstranterne, der er på gaden den 1. oktober, er selvfølgelig kinesere, men i fronten af optoget finder man også en enkelt europæer, den danske billedhugger Jens Galschiøt, der har haft et nært forhold til Hongkong og den demokratiske bevægelse i mange år. You have not democracy, you have not freedom of expression. There's a lot of problems. Kulturen er selvfølgelig vigtig, men i virkeligheden er det debatten omkring, der er vigtig. Og det fungerer jo, kan man sige, til strålende her. So I think in a way it goes the right direction, but there's far away to the democracy. How do you relate the Hong Kong democracy and China's one? I think it's nearly a tragic comic. They making the same rule as they do in Iran. The old cannot kill the young forever. Okay, 唔該晒，自己搞掂未？好 ，OK， 唔該晒，好開會咯。你哋自己有冇啊？你哋有啊？有。Jens Galschiøts forbindelse til Hongkong stammer tilbage fra 1997. Hongkong, der på det tidspunkt havde været en britisk kronkoloni som en del af en lejeaftale mellem Kina og Storbritannien, skulle igen være kinesisk. Og mange Hongkong-borgere frygtede, at det ville medføre indskrænkninger i det selvstyre og den demokratiske styreform, som byen havde udviklet med frie valg og ytringsfrihed og pressefrihed, som ikke fandtes i Kina. Overdragelsen skulle finde sted den 1. juli 1997, og de politiske bevægelser i Hongkong havde i månederne op til gjort meget for at fortælle verden om deres demokratiske bekymringer. Blandt andet havde The Hong Kong Alliance fået den danske billedhugger Jens Galschiøt til at rejse sin skulptur Skamstøtten på årsdagen for massakren på demonstrerende studenter på den Himmelske Freds Plads i Beijing 1989. På en eller anden mærkelig måde er jeg blevet en del af den bevægelse, der slås for demokrati, men også slås for at bevare den ytringsfrihed, man har i Hongkong. Og det har jeg lavet masser af aktioner med, også siden ud over Skamstøtte. Jeg har også lavet masser af andre projekter sammen med de her folk her. Så på en eller anden måde, så er det er blevet, og det er jeg rigtig, rigtig glad for det, for mig at se, så er det utrolig vigtigt, at nogen, og også fra min del af verden, støtter demokratiudviklingen i Kina, og det er der faktisk ikke ret mange, der gør i øjeblikket. Skamstøtten, der er tænkt som en slags forbrydelsens Nobelpris, og derfor placeret flere steder i verden, hvor mennesker og menneskerettigheder er blevet krænket, blev stillet første gang i Hongkong den 4. juni 1997 i forbindelse med den årlige mindehøjtidelighed for ofrene for massakren på den Himmelske Freds Plads. Og senere samme aften blev skulpturen under stor dramatik bragt til Hong Kong University, hvor The Students' Union indtil nu har sørget for, at den er blevet stående som et symbol på kampen for demokrati og menneskerettigheder.
it is set up in the Hong Kong University campus. It has been struggling hard to get into universities for kind of exhibitions for some time in the past, and now it's permanently erected in the city Hong Kong campus. So I think people know and sometimes come up here to look at it and to have a recall of the June 4th massacre situations. And it also brings people's concern about how Hong Kong people support the movement in the past and continue to do so at present. I 2008, da Beijing skulle være vært for de olympiske lege, genoptog The Hong Kong Alliance deres samarbejde med Jens Galschiøt, der havde fået den idé, at man op til og under OL kunne bruge den orange farve som et symbol på sin modstand mod de menneskerettighedskrænkelser, der finder sted i Kina. I suppose people in the whole world look forward to this promise being observed, and look forward to a day when China really proudly stands among all the nations of the world to be a really great country that respects, among many things, that also respects human rights. Et højdepunkt i kampagnen The Color Orange skulle have været, at Jens Galschiøt rejste til Hongkong for at deltage i en event, hvor skamstøtten på Hong Kong University blev malet orange. Men Jens Galschiøt blev tilbageholdt i lufthavnen og nægtet indrejse uden nogen begrundelse. En særlig gestus fra magthaverne i Beijing, der igen året efter i 2009 endnu en gang brugte deres indflydelse til at sørge for, at Jens Galschiøt ikke kunne deltage i markeringen af 20-året for massakren på den Himmelske Freds Plads. Very bad. I'm very disappointed, very upset by this. You mean? So have you any kind of explanation? You know, probably it's due to pressure from Beijing. You know, this is the 20th anniversary. You know, Beijing is very scared, hypersensitive to anything. You know that has an effect of urging more people to come out to join the candlelight vigil on June 4th. Da Jens Galschiøt rejser til Hongkong i efteråret 2013, er det denne gang uden en særlig politisk dagsorden. Skamstøtten på Hong Kong University har fået nogle skader, og The Hong Kong Alliance og The Students' Union vil gerne have, at kunstneren selv er med til at reparere skulpturen. They make middle age rules. This is a little bit strange. And then they still talk about democracy. Og måske fordi skamstøtten har en særlig plads i Hongkongs nyere historie, så er der masser af lokale medier, der gerne vil møde den danske billedhugger, der gerne ytrer sig om den politiske situation i Hongkong og Kina. England gav Hongkong videre, kan man sige, til Kina. Så blev der lavet en aftale om, at der skulle være et land og to systemer. Altså Hongkong skulle bevare sit system intakt, men også at Hongkong skulle udvikle demokratiet mere, end det var i forvejen i Hongkong. Og kan se, og den aftale har et eller andet sted fungeret nogenlunde, bortset fra, at den måde, som Kina har defineret demokratiet på Hongkong, har jo været, at de har sat en hel masse mennesker ind. Over halvdelen af parlamentet er sat ind af nogle slags stænderforsamlinger, og resten er så valgt i Hongkong. Det vil sige, at Kina sørger hele tiden for, at de har magten her. Og det var meningen, at nu i år 2017, der skulle der være fuld demokrati. Der skulle det være indfaset det fulde demokrati. Og det er i hvert fald ikke sket. Tværtimod er der lige nu store bølger den modsatte retning, som går ud på, at man skal lave sådan en slags udpegning af, hvem der nu skal have lov til at stille op. Nu er det ligesom man har i Iran, eller sådan noget, ikke? Så man kan sige, lige nu går det den modsatte vej.
Da Hongkongs mere end 7 millioner indbyggere i 1997 igen blev en del af moderlandet Kina, så var det med en aftale om, at man i mindst 50 år kunne opretholde sin egen styreform under overskriften et land, to systemer. Men allerede fra dag 1 efter overdragelsen blev velerhvervede og tilkæmpede borgerrettigheder sat under pres. Noget man blandt andet oplevede hos den frie og uafhængige fagbevægelse, der blev sat tilbage til år 0. In China, the workers do not have the right to strike and do not have the right to go free trade union and freedom of association. They may have the right to collective bargaining, but so what? You know, if in China the union are controlled by the state, is a state-controlled union, it would not really help the workers because the state sided with the big business. Lige der formand for Hongkongs LO fortæller, at det var svært nok at være fagforening, da Hongkong var en britisk kronkoloni, men at det tilbage i 90'erne var lykkedes at få en lov, der sikrede kollektive lønmodtagerrettigheder. But disappointingly, after the passing of a law, 2 weeks afterward, the new government, after the handover, abolished the law. And so it's a really very short life law, and the whole right to collective bargaining are back to square one. Og det er ikke kun lønmodtagerrettigheder, der er blevet ændret siden 1997. I think to a lot of people in the world, one person, one vote is very basic. But in Hong Kong, we have one bank, one vote. Loyu Kai er direktør på menneskerettighedscentret Hong Kong Monitor, der især interesserer sig for de forfatningsændringer, der er sket efter, at Hongkong blev en del af Kina. Selvom Hongkong var lovet at kunne bevare sin egen samfundsstruktur i 50 år, så er det parlamentariske system i dag ændret sådan, at repræsentanter fra statsejede firmaer og organisationer har politisk magt på lige fod med de folkevalgte parlamentsmedlemmer. Since Hong Kong has been returned to China, none of the Parliament members' bill, none of the Parliament members' amendment has ever been passed biological, because this magic 16, if you control 16 seats there, you can block every initiative by those people elected by popular vote. They try to reinterpret the basic law in a way that this universal suffrage become a very remote thing. And people now in Hong Kong really think we don't know when can we have universal suffrage as promised. What will the Beijing people say? How system do they want to introduce? The system? How do they want to make the candidate? If not the people, should they said there should be a nomination committee to pre-select the candidates, so that some of the candidates that Beijing don't like may not be able to run in the election. They cannot even become candidates and have their names appear on the ballot paper. Også det parlamentariske, demokratiske system, der indtil 1997 mindede om det, vi har i Danmark og Europa, har været udsat for Beijings ønske om at have kontrol over Hongkong. Siden det første parlamentsvalg i 1998 er flertallet i parlamentet ikke valgt ved direkte valg, men udpeget af interesse- og erhvervsorganisationer. Og selvom der jævnført en aftale, der i sin tid blev indgået med Storbritannien om reelt demokrati i 2017, er blevet valgt flere ved direkte valg, i dag er det 50%, så frygter de demokratiske partier, at Beijing vil gennemtrumfe en ordning, hvor de skal forhåndsgodkende alle opstillede kandidater. Altså i princippet kunne man forestille sig mange andre måder at lave demokrati på. Det afgørende er ikke, hvordan demokratiet er. Det afgørende er, at det er befolkningen, der bestemmer, hvad det er for en type demokrati, de vil have. Og sådan er det ikke i Hongkong. Altså der er ingen tvivl om, hvis man stemte i Hongkong om, at man skulle have reelt demokrati i morgen, så ville demokratiet vinde her. Altså det kan man tydeligt se ud af dem, der er valgt ind i Hongkongs parlament her fra gadene, altså kan man sige fra Hongkongs borgere, ikke? Der er det jo 80%, der er demokratisk orienteret, og kun 20%, der er det, der hedder nationalister, altså mener, at hovedlandet Kina skal være systemet.
we already see a lot of changes in this 16 years after the handover. And one thing is very clear, that the Chinese government want to intervene into Hong Kong, and but not overnight change, but gradually they try to infiltrate into the Hong Kong economy, political, and try to change Hong Kong from inside. Example was that the Chinese government had a collusion or have a partnership with the Hong Kong business, promising them that they can do business in China, but at the same time getting them to be their control arm in Hong Kong. So when business start to buy newspaper and control the newspaper began to be the mouthpiece of the Chinese Communist Party. The Hong Kong Alliance blev dannet tilbage i 1989 som en støttegruppe for de store studenterdemonstrationer for demokrati, der fandt sted på den Himmelske Freds Plads i Beijing. Og lige siden har The Alliance vedholdende arbejdet for demokrati og overholdelse af menneskerettigheder, ikke kun i Hongkong, men også i det store moderland Kina, der sætter mange ubehagelige standarder, når det handler om krænkelser af menneskerettigheder. Der er blandt andet en udbredt brug af dødsstraf, administrative fængslinger i genopdragelseslejre i årevis, tortur og mishandling af politiske fanger, for nu at blot at nævne i flæng. Men da Kina er ved at udvikle sig til en af verdens stormagter i kraft af sin store økonomiske vækst, oplever man i Hongkong en svigtende international opbakning. Da man som for eksempel her på Kinas nationaldag den 1. oktober prøver at gøre opmærksom på de mange tusind politiske fanger, der sidder fængslet i Kina. De bliver svigtet af os for ussel mammon, kan man sige. Det er det, der er ideen. Vi vil ikke genere Kina, fordi vi risikerer, at Kina slår igen. For eksempel, da Nobelpristageren Xiaobo gav ham Nobelprisen, Norge gav ham Nobelprisen her, fredsprisen. Og det er jo stadigvæk gjort, at Norge har faktisk problemer med handel med Kina her 4 år efter. Det er fordi, det er grotesk, men det har de faktisk. Så Kina er en væmmelig en at blive uvenner med, fordi de hævner sig hele tiden i alle mulige underlige led. Skal man ikke være bange for, så man kan sige, at og jo stærkere Kina bliver, jo værre bliver det. Så det er det sørgelige part af det her. Så, og det tror jeg, det gør også, at hvis de føler sig svigtet i Demokrati-bevægelsen i Kina og i Hongkong for at hjælpe kineserne inde i landet her, så vil jeg nok sige, så det tror jeg er en helt reel følelse. Det er også det reelt sker. Himmelske